Hej og velkommen til mig, ja. Til min lille video. Det er lidt et videosvar til Brian from Denmarks video. Den han lagde op i går, som så har heddet dato. Det har været den 2. april i går. Først og fremmest vil jeg sige, at jeg er rigtig enig med mange af Brians ting. Aktiv på YouTube, det er noget af det allerførste han snakker om. Han snakker om, at hvis man gerne vil vokse, så skal man være aktiv. Man skal både selv lægge noget op, helst, altså efter min mening helst hver dag. Så lover, det vil i hvert fald love godt for dig. Jeg vil love, at du vokser så. Aktiv, du skal også være aktiv ved kommentarer på andre videoer. Jeg har i hvert fald opdaget flere kanaler, jeg er begyndt at subscribe på, ved at de simpelthen har skrevet en kommentar til en anden video. Og nu når vi er ved kommentarer, så når man kommenterer på en video, det er også det, Brian snakker om, samarbejde. Når vi kommenterer på en video, så tænk over, hvad man skriver. Jeg ser mange, der bare skriver dårlig video. For det første synes jeg ikke, man skal skrive dårlig video. Man kan skrive, at man ikke synes så godt om den, og så synes jeg, at man skal give kritik. Altså positiv kritik. Så du siger, hvad var det egentlig, du synes, der ikke var så godt ved det? Hvad kan personen, der laver videoen, ændre, for at den bliver bedre? Så kritik ordentligt, selvfølgelig. Det er bare samarbejde, som Brian snakker om. Jeg synes, det er skide godt. Det skal vi have sat i gang. Og så snakker han også lidt om, det med at kontakte hinanden. Jeg synes, altså, det burde man gøre meget mere. Hvordan skal jeg forklare det ordentligt? Jeg hopper videre til næste. Så er der også det her med, nu snakkede jeg lige om, hvordan vi sådan kommenterer på hinandens videoer og sådan noget. Jeg synes, jeg kan blive pissetræt af at se nogen, der laver en video med et spil, for eksempel, hvis, nu tager jeg et mega dumt eksempel, det ved jeg godt. Hvis Brian nu startede med at lave en Minecraft-video, eller et eller andet spil, og han så begynder en serie med det, og Gex, nu er det lidt et dårligt eksempel, det ved jeg godt, men hvis Gex så bagefter begynder at lave Minecraft, så er der nogen, der ofte går ind og hater derinde på Gex, fordi, men det var Brian, der startede med at spille Minecraft her på YouTube, og du efterligner ham nu, og det synes jeg virkelig er en dårlig idé, og sådan skal det ikke være. Det skal være samarbejde, som Brian siger. Samarbejde. Det for fæsens. Okay, der var en, der fik en god idé, må en anden så ikke tage den. Jeg hader folk, der siger efteraber, jeg ved ikke hvad. En god idé, den skal der føres videre. Folk skal da bruge den gode idé. Og så snakker Brian også om at hjælpe hinanden med at vokse. Det er lige præcis det, som jeg lige har sagt også. Hjælp hinanden. Spil spillet sammen. Lav der noget sammen. Samarbejde. Jeg ved sgu ikke lige, hvad mere jeg skal sige. det er min første video på YouTube. Så det er sådan lidt svært for mig lige at komme ind i det med at snakke. Men noget andet jeg også ofte ser, det er YouTubere, der simpelthen, de er ikke aktive. De er aktive måske lige et par dage, når de starter, og så nu er jeg i gang med det her. Og så går det koldt, altså men de får ikke rigtig nogen views, og så gider de ikke rigtig aktiv. Det kan være, jeg tror det er fordi, at folk ikke har lysten. Jeg tror, der er for mange små YouTubere, der starter, fordi de vil gerne være, de vil gerne være lige så store som Brian og Gex og alle de her store nogen i dans. De vil gerne, jeg vil gerne tjene penge, og jeg vil gerne have alle de her sponsorgaver sendt, ligesom Gex han får. Jeg vil bare være i et loot og alt muligt shit. Det er jo ikke det YouTube handler om. Du laver YouTube som en hobby. Det er ikke bare lige at smække en video op. Du skal jo virke begejstret i den. Man kan mærke på en video, hvis personen der laver videoen, ikke har lyst til at lave videoen. Det kan man mærke. Videoens indhold bliver overhovedet ikke det samme. Så tænk nu over, hvis I laver en YouTube.
Vil I gerne det her? Går I op i det? Vil I lægge videoer op? Er I aktive? Ser I andre videoer? Tænk over det, før I begynder en YouTube. Hvor fanden kom vi fra? Hjælp hinanden med at vokse. Jeg tror det var der vi kom fra. Som Brian også siger, et skide godt eksempel. En lægger et episode op. Hvis Gex og Brian nu bruger jeg dem som eksempel hver gang. Hvis de nu laver en serie sammen, at Gex så lægger første episode op, Brian anden, og så skiftes de hele vejen. De deler subscribers. Nu når vi er ved den ting, Brian han snakker om også, at der er mange, der gerne vil se et spil på hans kanal. Lad nu være med også at gå ind og kommentere hele tiden. Vil du ikke spille Minecraft? Vil du ikke spille Minecraft? Spil noget mere LOL. Vi gider ikke se Minecraft. Det er uforskammet næsten, synes jeg. Brian laver det, han har lyst til. Det er det, man gør som YouTuber. Man laver den type video, man har lyst til. Ellers, hvis det bare er Brian, I vil høre på, så kan I sætte spillet på, og så kan I sidde og spille noget andet. I behøver ikke sidde og kigge på, at han spiller Minecraft, hvis ikke I har lyst til at se det. Ellers så find en anden at kigge på. Hvis nu Brian har lavet en serie sammen med Gex om Minecraft, så kan du gå ind og kigge lidt af Gex, hvis han sidder og spiller noget singleplayer. Samarbejde. Kig andre. Hele tiden. Brian snakker også shoutouts. Jeg har ikke det helt store at kommentere til shoutouts. Jeg synes det er rigtigt, hvad han siger. Det er næsten blevet forbudt. Altså i dansk YouTube. Man må næsten ikke røre shoutouts. Altså det er helt forkert nærmest. Det synes jeg også er noget værre bullshit. Undskyld mit sprog. Hvis jeg er stor YouTuber, og jeg så en YouTube-kanal, jeg godt kunne lide, så vil jeg da også give shoutouts. Nu ved jeg jo selvfølgelig ikke, hvordan det fungerer som stor YouTuber. Men, samarbejde. Jeg kan ikke rigtig sige andet. Nu er vi over på lidt over 7 minutter. Jeg tror bare, jeg kommer til at tage for mange sidespor og sådan noget. Så jeg tror, det var den video. Det var min første video. Skriv i kommentaren, hvad I synes om det. Hvad er jeres mening? Jeg kan også gå ind og læse jeres kommentarer på Brians video. Ja, det var alt fra mig. Vi ses en anden god gang. Hej hej.